Ja, jeg er altså Karen Sparholt, og jeg arbejder her i kirken som bibliotekar, og jeg underviser i dansk. Jeg er 79 år, jeg bliver 80 i december. Ja, min relation til Danmark, det er sådan, at min far og mor, de kom herover som immigranter. Min far, han kom herover, da han var 24 år, og rejste ned til Nicosia og arbejdede ude på gårdene med at sætte lys op i gårdene. Og derefter kom han ind til Buenos Aires og arbejdede på elektricitetsværket, og det gjorde han altså indtil han blev pensioneret. Min mor, hun kom i 29 og var nede og undervise på en gård hos Jens Christiansen, og der var der 7 børn, og dem underviste forskellige fag, musik og prøvede på at lære dem en lille smule spansk også. Men så kommer hun tilbage igen, fordi hun vil gerne tilbage til Danmark. Og da hun kommer til Buenos Aires, så skal hun vente 2 dage til båden sejler. Så kommer hun hen der, hvor alle danskerne de mødes, og det var Paseo Colón 1111, første sal. Der mødes alle danskerne. Der blev der holdt forsamling, det var et forsamlinghus, der blev holdt gudstjeneste om søndagen. Det var KFM, der var mest der i den der forsamling, og der kender hun så min far. Og det var altså, ser det ud til, det var forelskelse i første øjeblik, men mor, hun havde jo allerede sin billet til Danmark, så hun rejste til Danmark alligevel. Og så havde de altså skrevet til hinanden, og så kom hun tilbage igen, og så blev de altså gift her. Og så 9 måneder efter, der blev jeg født, og 4 år efter min bror, og vi er altså kun 2. Og det er altså det, som og vi har altså altid snakket dansk i hjemmet. Ja, det var sådan, at far og mor, de kom jo selvfølgelig, da kirken bliver bygget, så er de jo med her. Min mor, hun kommer herover, da hun skal giftes med far, der kommer hun herover sammen med Sø Petersen. Det var pastor Sø Petersen, der var i samme båd. Og da han opdager, at hun kan spille klaver, så blev hun sat som organist her i den danske kirke. Så vi havde altså en konnexion med kirken fra begyndelsen, skal man godt sige. Og der var jo altså, da jeg var sådan en 2-3 år, der var jeg altså en meget vaks lille pige. Så hvis jeg kunne komme til det, så skulle jeg op til præsten, mens han stod og holdt prædiken, så skulle jeg også derop. Altså, far var altid hen og hente mig, fordi jeg skulle være alle steder. I 48, der rejser vi så til Danmark. Vi er der i 9 måneder. Jeg bor hos min morfar, min mormor, og jeg forbereder mig til min konfirmation i Danmark. Da jeg så kommer tilbage, så begynder jeg selvfølgelig at komme i ungdomsforeningen og begynder at relationere med alle de danske argentinerne herovre, og jeg havde jo allerede mange venner. Og det blev jeg ved med, indtil jeg blev gift. Ikke samtidig mere og samtidig mindre. Og da jeg så bliver gift med en argentiner, så rejser vi ud på Deltaøerne, der boede jeg i 6 år, så mister jeg, skal vi sige, i mange år mister jeg altså kontakten med den danske kirke. Men mor, hun bliver jo ved med at være her i kirken, og da far han dør i 72, så kommer hun herind og bo. Og der har hun altså boet indtil hun var 80 år. Min far han døde i 72, og der var min mor 66 år. Og der har hun arbejdet her i kirken, både med at være organist, og med kor, og med bestyrelsen, og hun passede kirken. Hun elskede at bo her i kirken. Det var hendes store oplevelse, kan man godt sige. Men jeg går jo efter hendes spor. Karen, hvad laver du så her i kirken nu? I 96, så rejser jeg sidste gang, jeg rejser til Danmark, og der dør min kæreste i Danmark, og han havde en meget stor opsamling af bøger. Og de bliver sendt herover efter nogle år. Og så er det, at biblioteket begynder at fungere. Det her store møbel, det bliver bygget, og vi begynder sammen med Laura Christiansen at sætte bøger op
på den rigtige måde. Og det har jeg altså så blevet ved med i over 13 år. Og samtidig så er der mangel på en lærer i dansk, og der beder Andres mig om at undervise i dansk. Og det har jeg altså gjort siden. Jeg har også haft et kor, det gik meget fint på sin tid. I 96, 10 år har vi gik i kor, men så det holdt altså op. Og det er altså den relation, jeg har i kirken lige i øjeblikket. Jeg er også inde i bestyrelsen, som jeg ikke passer alt for godt, men det er mere på grund af, at jeg bor langt væk, og så er det ikke så nemt at være her til bestyrelsesmøderne. Ja, her i biblioteket, mit arbejde, der går det ud på, at alle de bøger, som er i biblioteket, de er kommet ind i computeren. For øjeblikket er der over 7.000 bøger. Og der har jeg altså så et program på computeren, hvor jeg gemmer mine bøger. Det er altså et stort arbejde, for der er mange bøger, der er 2-3 stykker af samme slags, mange udgaver. I sin tid, der kom der altså så en meget stor del udgaver, som forskellige mennesker her fra kolonien sendte ind til os. Mange af dem, der er døde, de har altså efterladt deres bøger her i kirken. Og selvfølgelig har jeg har meget interesse i, at der kommer nye bøger i kirken. Moderne forfattere. Men altså, jeg kan godt lide alle mine bøger her. De er alle sammen ualmindeligt gode. Vi har de bedste danske forfattere, dem har vi her i kirken. Og der er så altså også Kierkegaards bibliotek, og den er der er meget fyldig. Der er altså fuldstændig 2 udgaver af hele hans værk. Og der bliver arbejdet på Kierkegaard, der kommer samtidig der seminarer og forskelligt, men på det meste, der arbejder jeg mest med den store bibliotek. Og hvis jeg skal sige, om jeg kan lide mine bøger, jeg har altså en udgave af, der er 53 små bøger, grønne bøger, som fortællinger af almindelige danske mennesker, der har skrevet i 1800-tallet, har skrevet om deres liv i Danmark. Der er en af bøgerne, det er altså H.C. Andersens biografi, hans selvbiografi, og den er virkelig meget spændende at læse. Men der er meget gode bøger, men altså hvis vi kunne få nye bøger ind i kirken, det ville være dejligt. Altså, for den sidste bog, jeg var meget glad for, det var altså en af Carsten Jensens. Carsten Jensen, han var jo herovre for et par år siden. Sidste år var det. Og han skriver ualmindeligt godt. Jeg er glad for at være herinde, og jeg er glad for at komme til gudstjenesterne. Jeg er glad for præsten. Vi har en dejlig præst. De folk, jeg er sammen med, dem er jeg glad for, fordi vi arbejder sammen. Selvom det er sådan lidt spredt, men altså, jeg har det ualmindeligt godt herinde. Og jeg har masser af venner. Og det er meget vigtigt, tror jeg nok.